sat sådan et stykke papir her, som Jørgen har skrevet, som vi skal bruge til den video, vi kan med at lave. Jeg ved altså ikke, hvad han har tænkt sig med det. Der står sådan noget helt vildt mærkeligt. Jeg forstår det altså ikke. Det gør jeg bare ikke. Der står: Minuet. Ret nu. I regel. Hår. I regel. Reller nu fra. I regel op. I regel op. Den. Svæstvisning. I regel. Ret. Nyt. Så. Jeg ved godt, man er tysker, men det her det er i hvert fald langt fra tysk, ikke? Rest. Kajstor. Hvad skal det dog igen med? Ja, jeg nyder at sidde og se på mig selv. Det kan vi se. Udenfor, mand. Jeg har lige spist aftensmad. Det kan simpelthen ikke være rigtigt. Vi har lige spist aftensmad, det er allerede mørkt. Er det ikke bare mærkeligt? Det var sådan en rigtig god tidsfornemmelse, men jeg kigger jo bare lige på klokken, så... men jeg ved da, vi er da ikke sammen, så siden vi fik sådan en dejlig lasagne, så... Klokken må være 7:30 deromkring. Det var en god idé, hvis jeg nu begynder at lære at kigge på klokken. Så kan det være, at man ikke altid bliver så... Ja, så kan det være, at jeg kan nå det. Så kan jeg nå det af nogle ting. Det kan man sige, at jeg begynder at kigge på klokken. Ja, bare for sjov skyld, så synes jeg, at jeg skal prøve at gøre det nu. Hvorfor noget? Du må have en syg fejl. Den sker der, mand. Det fylder mit ur klokken 4:45 om morgenen. Det må passe, når alle mine ure siger det samme. Nå, hvad er det egentlig fortsat? Så jeg er glad med skide, jo. Næh, det synes jeg da ikke. Ej, det tager lige om. Ingen.